I dag er vi på vej hen for at se på rekonstruktionen af Ravningbroen. Den befinder sig her i vikingelandsbyen i Albertslund. Han ser godt nok spøjs ud, ham der. Nej, se nu der, hvor flot. Hold da op, mand. Det må være et vikingelanghus. Hvad tror du, det lille hus, der er brugt til? Det ser lige klør med. Ja, se den snakker til her. Er det broen, den der? Den er vist ikke 700 meter. Nej. Man kan gå ved siden af. Ved du hvad, Adam? I gamle dage, også sådan i de lande, hvor de stadigvæk har kabler, som på den led, fordi de ikke lægger kabler ned i jorden. Så mega stort. Hvad er han så på? Det er et håndværk. Det må man sige.
Nu er vi på vej hjem. Efter at have besøgt det her område, som faktisk var vældig interessant. Det var godt nok koldt, fordi at der blæste en bidende vind. Har du? Ja. Ej, en dejlig pind. Den hører til det hegn der, Nora. Det er en hegnspind. Du skal lægge den på hegnet. Det gør jeg også. Okay. Hvis du lægger den her, så kan jeg æde den her, så den ned. Det var godt, så har du repareret hegnet. Bare læg det. Læg det. Og hun spiste selv. Helt vildt flot, de der insekter. De er forskellige alle sammen. Så på Nora. Det er ikke sikkert, at den vil lege. Den ser faktisk ikke særlig glad ud på at rejse på. Jeg skal tæt på. Skal jeg komme herhen til mig, så kan vi kigge, om de spiser sin mad. Og den er sulten. Og det er en lille kat, der bor herude. Hold da op, den der, den er... Det er ikke særlig. Det er ikke særlig mere. Den sagde... Den gerne ud af den. Den synes jeg er stor. Det er mig. Og så den flotte hale, der er også i hver gavl. Ja, der kunne gjort noget ud af det. Den er altså flottere end den, der er i Hobro. Jeg tror, det har et blåtand, ham der. Jeg ved det ikke. Jeg synes, du ligner Svend Tviskæg. Det var så vores besøg i Vikingelandsbyen i Albertslund. Det er et sted, man godt kan vende tilbage til på et andet tidspunkt. Og det måske er blevet lidt varmere, for det er jo godt nok koldt i dag.